Elbilerne, de var dyre. Det er de ikke længere. De er i hvert fald blevet mere opnåelige for dig og mig med almindelige indkomster. I denne udgave af Bilbasen Strøm, nummer 59 i øvrigt, der gennemgår jeg alle nye elbiler under 250.000 kroner. Og til slut så runder vi lige de brugte, for det er jo Bilbasen, ikke? Velkommen til Bilbasen Strøm. Vi starter opfra, og med den nyeste og senest ankomne elbil, det er en BYD Dolphin. Det er altså en bil i golfklassen. Det er en bil med afsindigt meget udstyr. Og så er det en bil med 6 års garanti. Det er altså ret vildt. Den næste på listen, det er den her MG4, som også er en bil i golfstørrelsen. Eller som ID3 for eksempel. Lige den her, den koster 234.799 kroner, men det er fordi den er blå. Den koster fra 230.000 kroner. Udfordringen her, det er at til 230.000 kroner, der får du kun 3,6 kW opladning. Og så kan det godt tage lidt lang tid at fylde det 51 kWh store batteri op. Det er heller ikke en speciel veludstyret bil, men den har det, du skal bruge. Og så har den baghjulstræk, og det betyder, at den faktisk er ret velkørende. Den er faktisk tæt på at være sjov. God plads til børnene. Og god plads til bagagen. Den næste på listen, det er også en praktisk bil. Måske faktisk den mest praktiske af dem, vi har med i dag. Det er Nissan Leaf. Der er dog lige et par ting, du skal være opmærksom på med den. Den lader ikke helt så hurtigt som de lidt nyere elbiler. Og den lader også med et andet kabel. Til gengæld, så kan du få den for 216.000 kroner. Hvis du når det, inden den går ud af produktion. Fordi det gør den lige om lidt. 216.000 kroner, det er billigt. Men der findes faktisk en, der er endnu billigere. Og det er denne her. Mazda MX-30. Den er lige blevet sat 50.000 kroner ned, så den nu starter i 213.000 kroner. Du skal kunne leve med et lille batteri og en reel rækkevidde på omkring 150-180 km. Til gengæld så er den afsindig lækkert bygget. Prøv lige at høre her engang. Det får du nærmest ikke engang i en Audi, der er dobbelt så dyr. Du kan mærke, at der er brugt penge på den bil her. Altså lige den her, den koster 210.000 kroner. Den er godt nok kørt 3.000 km. 210! Det er altså billigt. Til gengæld, så skal du kunne leve med de her lidt fjollede bagdør. Og så er der ikke helt så meget plads her, som i de andre biler. Det er altså nogle virkelig skarpe priser. Men på Bilbasen, der regner vi med, at endnu flere følger med. Så vi får endnu flere billige elbiler. Og når nu de nye elbiler de bliver billigere, så betyder det også, at de brugte bliver billigere. Lige nu der er der omkring 7.000 brugte og nye elbiler til salg på bilbasen.dk. Og et lille fun fact. 700 af dem de har anhængertræk. Og det er jo ikke alle elbiler, der må trække noget. Men denne her MG4 den må faktisk trække 500 kilo. Vi ses til næste afsnit af Bilbasen Strøm.